vandet. Hvad fangede du i vandet i dag, skat? Vandballer. Var det ikke de der vandmænd? Jo. Men det var små og store. Ja. Men Holly, vi er ikke godt være nogle søde piger så om lidt. Og hvorfor må jeg ikke lukke døren ind til værelset? Det må du bare ikke, fordi nogle gange så lukker min mor og far døren for mig. Nå, kan du ikke lide, at man lukker døren, når du skal sove? Hvorfor? Det kan bare ikke lide. Nå, så putter mormor dig, så. Mormor lukker ikke døren, vel? Men det er derfor, jeg står den åben. Okay, kan du så gå ind og putte med de andre piger? Ja. Så kys mormor. Love you. Love you. Okay, det gør jeg. Aftale.